Hej og velkommen til mit træningsforløb, eller præsentation af mit træningsforløb. Og jeg synes da bare, at vi skal gå i gang. Og det første spørgsmål, det var, har du forbedret din test? Hvorfor og hvorfor ikke? Og ja, jeg har forbedret min test og mit kondital. Jeg gik for eksempel fra 49,5 til 56,6 i kondital. Og den her forbedring, den er sket gennem, at jeg blandt andet har løbet ture, og så har jeg spillet fodbold. Og så er de her to træningsformer, de har så været med til at øge min aerobe kapacitet blandt andet, og som man så også kunne se i min VO2 max forbedring. Og de gentagende løbeture i moderat intensitet, som ligger på cirka 12-15 på Borg-skalaen, de har især haft en positiv effekt på blandt andet mit kardiovaskulære system, hvilket så har haft en afgørende rolle for min stigning i konditallet. Og hvor meget har du så trænet, er det næste spørgsmål. Og jeg har gennemført cirka 13 løbeture på 4 km i stykket. Og det svarer så til 52 km, som jeg har løbet i alt. Og det er løb, det er jo en meget kontinuerlig træningsform. Og udover løbet, så har jeg også spillet fodbold 1-2 gange om ugen, som har været en anden slags træningsform, fordi det var mere intervalfokuseret, og man kom op i højere puls end de løbeture, jeg var ude at løbe. Og i fodbold, der indgår der både aerobe og anaerobe processer, da spillet ligesom, de indeholder jo både perioder af højintensiv aktivitet, men der er også, afhængig af blandt andet hvilken øvelse du laver, så er der jo også lavintensivt arbejde. Og udover det, så har jeg så cyklet hver dag til og fra skole. Det er jo også en form for motion, og det var cirka 4 km hver vej. Og hvordan har du så trænet, er det næste spørgsmål. Og min træning, den er ligesom primært bestået af løbeture og fodbold. Og så er de her træningsformer, de har så tilsammen forbedret både min aerobe og anaerobe kapacitet. Og løbeturene, de har jo haft en sådan konstant længde, den samme længde hver gang, og den har moderat intensitet, som især har hjulpet med at opbygge min udholdenhed og forbedre mit maksimale iltoptag. Og som vi har lært i idræt B, så har denne kontinuerlige træningsform, den hjælper så også med at aktivere især de langsomme type 1 muskelfibre, som er specialiseret i udholdenhed og aerob energiproduktion. Og så modsat, de her løbeture, så har jeg fodboldspillet, så som nævnt tidligere, det var jo lidt mere intervalfokuseret træning, hvor min puls ligesom kom højere op end, blandt andet under sådan en sprint, end når jeg var ude at løbe ture. Og sådan en mere intervalfokuseret træningsform, det er jo mere højintensivt, og de er jo gode, og det er jo godt, når man skal aktivere de lidt mere hurtige type 2 muskelfibre. Og så har den her variation af både lavintensitets og højintensivs arbejde, det har jo så blandet medvirket til, at jeg har udviklet min laktattolerancetærskel, som har gjort, at jeg kunne løbe mere i f.eks. biptesten. Og så er det også bare generelt de her, al den her motion, skulle jeg lige så sige, men det har også været med til at både forbedre mit kredsløb og mine muskler og min VO2 max. Og det har man så også kunne se i mine resultater, blandt andet i VOD-testen, den lavede jeg først på, jeg fik lige noget i halsen, på 5,18. Og efter træningsforløbet, så kunne jeg så lave den på 4,13. Og min piptest, der løb jeg først til 11,8. Og så i min anden piptest, der kunne jeg så løbe til 13,7. Og det var så det. Tak.